wins? Der er fart på hurtigt over bunden. Læg på, der er fart på den her. De kan slå tiden om rekorden. Okay, der er fart på. Ja, forbi kolonien. Det gør de. De går på vinden nu. Op på vinden. Nej. Der var hurtigt susende ned. Og hurtigt susende ud. Ja tak, nej tak, ja tak. Ja, der er fart på, okay. Det ser godt ud det her, Mette. Forbi kolonien. Op over vinden. Ja tak, ja, op. De klarer den, nej. Okay, I har den, drenge, I har den. Jeg tror på, ja, over, ja, godt klaret forbi.